Lukas evangeliet rummer nogle af Bibelens greatest hits. Juleevangeliet, lignelsen om den fortabte søn, lignelsen om den barmhjertige samaritaner osv. For Lukas er Jesus en social provokatør, som plejer omgang med samfundets udstøtte og vælter samfundsnormer på hovedet. Men samtidig er Jesus en grundlægger af et nyt samfund. Han er kristendommens grundlægger, og Lukas er interesseret i at fortælle historien om kristendommens grundlæggelse. Lukas plejede vi at kalde historieskriveren blandt evangelisterne. Og han har faktisk skrevet to skrifter. Han skriver først Lukas evangeliet, og dernæst kommer en sequel. Lukas evangeliet handler om Jesus. Sequelen herover, Apostlenes Gerninger, handler om kirkens videre liv med hovedpersonerne Peter og Paulus. Når vi siger historieskriver om Lukas, så betyder det ikke, at alt, hvad han skrev, var historisk korrekt, men at han gør brug af konventioner fra historisk skrivning i samtiden. For eksempel indleder han med at vise os, at han gør brug af kilder. Eftersom mange andre har forsøgt at give en fremstilling af de begivenheder, som her har fundet sted i blandt os, sådan som det er blevet overleveret os af dem, der fra begyndelsen var øjenvidner og ordets tjenere, har også jeg besluttet nøje at gennemgå alt forfra og nedskrive det for dig i rækkefølge, højt ærede Teofilus. Det er også en meget lang og knudret sætning på græsk, kan jeg fortælle. Men altså, Lukas fortæller om tidligere kilder. Han siger, at han ikke selv er øjenvidende, og han dedikerer til Teofilus. Det gør han i øvrigt også over i Apostlenes Gerninger. Så det er altså samme forfatter, der skriver et Tobins værk. Når vi siger, at Lukas er historisk skriver, så viser det sig også ved, at han sætter Jesus historien ind i en verdenshistorisk sammenhæng. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus ind i den store politiske sammenhæng. Og han daterer også, hvornår Jesus træder frem på verdenshistoriens scene. Men hvorfor begynder at skrive historieskrivning om Jesus? Det har man spekuleret over, og der er forskellige forklaringer. Siden forskeren Hans Konselmann er der mange der peger på det her som den primære forklaring, nemlig den skuffede nærforventning. I den tidligste kristendom havde man en forestilling om at Jesus ville komme ved at komme igen, hvilket øjeblik øh, øh, som helst. Men den forventning skuffes i løbet af første generation, og Lukas som skriver i anden eller tredje generation øh, forsøger at fremskrive en forklaring på det her. Hvorfor kom Jesus ikke? Måske øh, var det fordi historien skulle gå videre. Lad os lige se, hvordan man traditionelt så på historien i den tidlige kristendom. Først var der profeternes tid, hvor profetierne lød, og så kom opfyldelsen i Jesus' tid. De kristustroende levede så lige efter Jesu tid og ventede på, at Jesu genkomst ville komme når som helst. Det, som Lukas gør i sin historisk skrivning, er at ændre historiens gang, så at sige. Han siger, at hans tro på Jesu genkomst er svækket, så i stedet sætter han en ny fase ind i historien, nemlig kirkens tid. Han beskriver Jesu tid i Lukas evangeliet og kirkens tid i apostlenes gerninger. og kirkens tid skal løbe sin gang, først da vil Kristus komme igen. Men der er muligvis også andre grunde til, at Lukas skriver historieskrivning. skrivning. Jesus-bevægelsen var begyndt at vokse ud i det østlige Middelhavsområde, og den bestod både af jøder og ikke-jøder på det her tidspunkt, som er i slutningen af det første århundrede sikkert. Og historien, som Lukas skriver, kan forstås som en måde at skabe sammenhængskraft i den her bevægelse. Han er hele tiden på vagt, når det drejer sig om forhold mellem jøder og ikke-jøder. De skal bringes sammen. Endelig er der et tredje element, som er vigtigt øh, i Lukas' historieskrivning, skrivning, nemlig det apologetiske. Altså det kan forstås som et forsvar for kristendommen. Jesus bliver erklæret uskyldig hele tiden. Øh, Paulus holder forsvarstaler. Øh, og øh, i samtiden var det sådan, at øh, et folk, som havde en ret til at være på jorden, den skulle have en gammel historie. Nu prøver Lukas at skrive de kristnes gamle historie. Men Lukas nævnte jo, som jeg sagde, at han har kilder, og en af hans primære kilder, må vi sige, er Markus. Markus evangeliet. Markus evangeliet blev skrevet omkring år 70, og Lukas øh, kommer til lidt senere. Men Markus består altså af en, et modul om Jesu dåb og virke i Galilea, og dernæst et modul om Jesu lidelse, død og opstandelse i Jerusalem. Hvad gør Lukas nu ved det? Ja, som sagt, så skriver han her øh, omkring år 100, Først får vi en historie om Jesu fødsel og barndom, juleevangeliet, Jesus som 12 år i templet for eksempel. Så får vi nogle tilsynekomstberetninger, for eksempel den berømte historie om disciplenes vandring til Emmaus. Men det, som for alvor udgør udvidelsen hos Lukas, det er det, vi kalder den lukanske rejseberetning. Lukas gør simpelthen Jesus-historien til en antik road movie, kunne vi sige. Jesus bevæger sig hele tiden på vej mod Jerusalem kapitlerne mellem kapitlerne 9 til 19 øh, er den lukanske rejseberetning og det er her vi har nogle af de der greatest hits jeg nævnte nævnt før den de samaritaner og den øh, fortabte søn. Men inden øh, selve den lukanske rejseberetning har vi en programscene. Alle evangelier rummer en programscene som viser hvad er det centrale i Jesu budskab. Og i Lukas har vi den i kapitel 4 det er Jesu forkyndelse i synagogen i Nazareth. Han får lov til at være den, der skal læse op af profeten Isaias' bogrulle. Han ruller den op og læser så et vigtigt stykke, som bliver centralt for hele Lukas evangeliet. Et stykke fra Isaias. Herrens ånd er over mig, fordi han har salvet mig. Han har sendt mig for at bringe godt budskab til fattige, for at udråbe frigivelse for fanger og syn til blinde, for at sætte undertrykte i frihed og for at udråbe et noget over for Herren. Så ruller Jesus bogrullen sammen igen og siger, i dag er disse ord gået i opfyldelse. Så Jesus ser altså Isaias' ord her som en beskrivelse af, hvad hans virke handler om, nemlig et godt budskab til fattige øh, om frigivelse af fanger. Og det er et tema, vi følger i hele Lukas-evangeliet. Jesus blev jo født i en stald, og da Jesus holder en af sine prædikner, den vi kalder sletteprædiken i Lukas evangeliet, og ikke bjergprædiken som i Matteus evangeliet, der siger Jesus, salig er de fattige. Ikke salig er de fattige i ånden, men salig er de fattige. Der er et socialpolitisk budskab. Senere er han sammen med toller og sønder, og til sidst dør Jesus jo på et kors sammen med to røvere, og siger, at de skal være med ham i paradis. Så det er et vigtigt budskab, det socialpolitiske for Lukas. Lad os konkludere. Lukas han er historieskriveren bag, eh, blandt eh, de nytestamentlige evangelister. Han vil skrive en historie, som fortæller kristendommens grundlæggelse, fordi man er skuffet over, at Jesus ikke er kommet igen. I stedet kommer kirkens tid, siger Lukas. Han vil skabe sammenhængskraft mellem jøder og ikke-jøder. Eh, og så vil han forsvare kristendommen som en god, gammel religion, der har en historie. Jesus beskrives som kristendommens grundlægger. Han er den, der sætter en ny æra i gang. En ny æra, hvor profeternes forjættelser bliver opfyldt. Og endelig, hvad er indholdet i Jesu forkyndelse? Ja, det er i høj grad socialpolitisk. Det handler om inklusion af samfundets udstøtte. Så med andre ord, vi havde ikke haft kirkens varmestue, varmestuer eller øh, juleuddelingen i kirken, hvis ikke vi havde haft Lukas evangeliet.